Kompas, kompas, hvad er for det spil? Skivers. Hvor? Det er Skivers. Gæt, hvad jeg laver i den her video. Spiller Fortnite. Det var alt for kort en video, hvis jeg bare sagde, at der jeg spiller bare Skivers, så det er rigtig, Silas. Og du eksisterer ikke. Nej, lige ved. Jeg har haft det. Okay, jeg har virkelig ikke glemt, hvor stress ned Skivers er, fordi folk de kommer så hurtigt, men på midten, så det var faktisk et dårligt spil, du valgte, Silas. Tak for det. Ja, bare så god. Den her video er stærk lidt. Hvor er det? Tag til en tørne. Han skal dø. Ej, det er jo fuldkommen. Galt og god. Nå, men den video rent faktisk skulle handle om, var mig, at jeg laver Facebook-vilde, når jeg rammer 250 subscribers. Og det er slet ikke. Woohoo! Woo, let's go! Nå, men Silas, men hvad så det? Det er ikke videoen. Det er det. Hej. Tag den på! Tag den... Nå! Jeg er en frø! Ja! Ja, mand, det var nok den sejeste ting, jeg nogensinde har gjort. Det var nok den bedste, tror jeg, nogensinde har set. Klip det! Vent, to sek. Jeg har noget vigtigt at gøre, og det er frø. Men det er bare frø. Nej! Det er langt. Hvordan kan du være så god? Jeg har ikke et godt tastatur. Ikke så give skylden til tastaturer, men det er ikke noget. Men mit tastatur? Jeg har ikke mit normale tastatur, fordi det er gået i stykker. Jeg har et Bluetooth, hvilket gør det endnu værre, så der er delay. Ja, så bliver bedre med det. Med delay? Hvordan skal man gøre det, når det er forsinket? Du må bare lære det. Lære forsinkelse? Den lige for shift. Nej, jeg kan synes, det kom. Jeg tror på spil. Det er synes forsinket. Det er din skyld, det hele, Silas. Nej, det er altså din skyld. Never Lord. Lad os prøve det. Det er forsinket. Det er seriøst forsinket. Det er ikke noget, man mærker, når man skriver, men det er noget, man mærker, når man spiller. Hvad fanden er Neverlord? Hvad gør Neverlord? Det måske være, du skulle have læst det møntet. Hvad? Okay, Silas. Nu synes jeg faktisk ikke, det der er fair. Jo. Synes jeg bare, du stopper. Fik et kill. Fik jeg et kill? Let's go! Frø. Nå, men Silas. Ja. Jeg har den bedste idé. Ja. Det her, det er sådan, man vinder Skywars. Er du klar? Ja. Det er Dream. Dream. Jeg har en drøm. Der er du. Falder ned. Du kom til ham med hånden, mand. Jeg håndede ham. Lige måske. Jeg gav ham hånden. Okay. De kommer så meget til at dræbe mig. Men de er. Der er ikke rigtig noget vigtigt, jeg har at sige. Så jeg kan lige så godt bare spille videre, ikke? Jo. Nå, men jeg bygger lige et fort, jo, fordi vi alle ved, hvorfor. Nå ja. Det er fordi, du elsker Fortnite. Lige præcis. Det er totalt meget derfor. Det er jo spiller hele tiden. Ja, lige præcis. Det kan godt være, at det, jeg spiller for tiden, er slet ikke det. Hvad har jeg egentlig spillet for tiden? Jeg tror, det er meget tilfældigt. Nej, jeg mener, det er kun det der spil, jeg har spillet, Silas. Nå, jo. Ja, lige præcis. Det er kun Fortnite om natten. Lige præcis. Totalt meget det hedder på dansk, jo. Slet ikke. Lige præcis. Du spiller Fortnite 28-7. Sæt sej Fortnite, jeg laver. Altså, det kan ikke blive smukkere, jo. Du er så smukt. Nej, lige præcis. Hvad laver han der? Han har en kappe. Det ved jeg ikke. Men hvad? Kappe. Han har en kappe, det ved jeg ikke. Det er faktisk en fantastisk sætning, synes jeg ikke. Jeg kan mærke det her, det er allerede ret skidt, Silas. Ja. Du må bare blive bedre, ikke også? Jeg er ikke en frø længere, det er derfor. Ja, men du må du bare blive en frø. Silas, diamanter er sej. Mødt. Der er diamanter. Okay, Silas, vi laver totalt meget, vi laver Minecraft. What? Survival? Ja, lige præcis. Det her, det er Minecraft Skyblock Survival. Jeg kan mærke, der er noget, der ikke føles rigtigt. Hvorfor så er der? Okay, det var ikke det. Jeg føler, der er ikke en viseng på. Det er der. Jeg tror lige, jeg må nødt til at færdiggøre det her. Ja. Wow! Det er et løgn. Han saboterede. Nu er død. Nej, jeg var tæt på. Så du det? Ja, så det godt. Han havde så meget bedre gear det hele. Mm. Nå, men det var videoen. Yay! Galt en god video. Lige præcis. Professionel. Slet ikke, fordi jeg havde bare lyst til at sige det der meget hurtigt. Thank you.